Jeg eksperimenterede hele tiden, forsøgte at finde nye måder at spille guitar på scenen. Direkte inspireret af jazzmusikeren Malcolm Cecil. Han havde vist usædvanlige måder at spille på sin kontrabas. På et tidspunkt knækkede han en streng. Derefter blev han udfordret ved, at nogen gav ham en sav, som han tappert benyttede til at save sig igennem de resterende strenge, hvorved han ødelagde instrumentets overflade.